Hallo, jeg er Jesse Rauner, og velkommen tilbage til Sea of Thieves. Grunden til, at jeg siger tilbage til Sea of Thieves, det er fordi for 8 måneder siden, der var det her i beta, og der lavede jeg en video med det også. Og det er altså den eneste video, lagt ud fra det her spil her. Og nu er vi tilbage igen. Nu er det nemlig blevet released. Det blev released i 3. måned, så det er altså ved at være en lille smule gammelt. Men det ser jo stadig super, super godt ud, det her spil her. Jeg er helt vild med det. Og hvor fedt er det lige at kunne være pirat på det her. Det dernede, det er vores piratskib. Det er jo ikke andet end en lille badekar med sejlbord i forhold til nogle af de store skib, man kan få her. Men jeg har altså valgt at spille det her alene lige nu. Det er ikke meningen, at vi kun skal spille det her alene, fordi vi kan spille det sammen med andre. Og der er også andre her, fordi det er altså det er et online-spil, og vi er online. Og der er masser af andre pirater. Der ligger noget derude. Jeg vil gerne ud at sejle, men vi skal lige tage det lidt med ro, fordi vi skal ikke bare sejle ud og smadre alt muligt, selvom... Jo, vi skal da. Selvfølgelig skal vi det. Vi skal da bare sejle ud og smadre alt muligt. Lad os se, om vi kan komme ned til vores skib. Hvad vej skal vi gå? Jeg tror, vi skal den her vej her. Skal vi ud over? Vi skal nok ikke ud over klipperne, Serrano. Det er den nordeste vej, det er rigtigt. Men, jo, ved I hvad? Vi tager den her vej her. Den vej tager vi ikke. Den her vej tager vi. Det ser godt ud. Sådan der kommer vi ned. Nemt. Prøv at se. I stedet for, vi skulle til at klatre. Vi kunne selvfølgelig også have brugt stigen. Jeg skulle da ikke set. Hvor kom den fra? Der er sket så meget med det her spil siden sidst. Og ved I hvad? Når du tænker lidt, at vi prøver at tage vores serverskib, så ser vi, om vi kan finde en outpost et eller andet sted. Fordi hende, jeg gider ikke snakke med, hun har en starter quest. Den er der ingen grund til at lave. Lad os komme herop. Vi skal op på... vi skal herop. Det er herop, det hele sker, fordi det er her, vi sejler. Så lad os se, om vi kan... Jeg ved, at vi skal have... det var ikke sejlingen der... Sail angle. Vi skal lige have drejet her en lille smule, fordi lige snart vi letter herfra, brager jeg ind i kanten. Det gider vi ikke. Sådan her. Yes, sir. Er det her? Det må være her. Hold mig lidt. Så lige her drejet en lille smule mere. Sådan der. Det var ikke der, Serrano. Yes, sir. Og så skal vi have sail length. Vi kan sådan set godt bare sætte sail length. Den skal bare nedad. Fuld skrald på sejlet, Serrano. Og så skal vi have ankeret op. Det kan jeg nemlig godt. Så kører vi, mand. Så skal vi bare hen og have fat i rattet. Kom nu her. Yes, så kører vi. Hej, hej. Hej, hej, ø. Tak for den her gang. Vi ses. Måske ikke mere. Jeg skal se, om vi kan finde en outpost et eller andet sted, fordi jeg vil gerne hen og have en quest et eller andet sted. Prøv at se, hvor flot det er, det her. Prøv at se, hvor hurtigt det går, det her. Det kan Serrano der på ingen måde styre. Vi skal måske lige have hævet en lille smule sejlet op her, så det ikke går alt for stærkt. Fordi det har jeg ikke tænkt mig. Det er jo ikke en speedbåd for fanden. Lad os se, om vi kan sejle den her vej her. Er det derude en outpost? Lad os prøve at se, om vi kan forvente båden her engang. Stille og roligt. Det er unægteligt noget nemmere, hvis man spiller det her flere mand. Fordi så er der en, der kan styre, hvor hurtigt båden skal sejle ved at have sejlet op og ned. Der er en, der kan styre retningen på sejlet. Og så er der altså en, der kan stå her og styre roret. Og så er der en, der kan styre kanonerne. Men nu er vi bare her alene, så nu skal jeg styre det hele. Det er multitasking på højt plan i hvert fald. Det er helt sikkert. Lad os prøve at se. Der ligger noget lige derude. Kan I se det? Lige derude. Ret forude for masten her. Der ligger et eller andet. Jeg tror muligvis, at det er en outpost. Havde jeg nogen form for kikkert? Hvad er det her? Det skulle da en kikkert. Lad os se. Lige derude. Prøv at se. Der ligger et eller andet. Lad os lige tage rettet igen, fordi nu gør det da helt galt her. Lad os se, om vi kan dreje en lille smule her. Jeg ved godt, at det ikke er helt optimalt at sejle lige med det samme, jeg spiller her. Og det er faktisk slet ikke det, man skal. Men nu spiller jeg det på min måde. Jeg spiller det her på min måde. Det bliver fuldstændig Serrano-style piratspil, det her. Der er masser af fede øer, mand. Vi skal også se, om vi kan grave skatte op et eller andet sted. Vi skal have nogle penge. Vi skal være den rigeste pirat i verden. Det tror jeg bliver målet med det her spil her. At få et kæmpe skib og alt muligt awesome grej. Kan vi komme den her vej? Kan vi eventuelt... Vi skal have lidt mere fart på den her slæde her, mand. Sailing. Ned med det her. Bum. Og så hen til rattet igen. Sådan her. Og vi sejler bare stadigvæk overhovedet ikke særlig hurtigt. Jeg tror, det er fordi, vi har modvind. Det havde jeg også sidst i spillet. Jeg ved, jeg kommer altid til at sejle med vinden lige i ansigtet. Det er ikke særlig smart. Fordi sådan en sejl fungerer på den måde, at der skal luft ind bagfra. Det giver sgu lidt sig selv. Men hvad er det derovre? Det er sgu da langt derovre, mand. Jeg har ingen idé om, hvor vi er henne. Kan vi få lov til at komme over til den ø der? Kan vi fange... Hvis jeg lige retter lidt op her. Kan vi så fange vinden eller hvad? Haps. Der.
Og vind. Vind i sejlet, tak. Der sker jo ikke en bjælde her, mand. Ikke en vind. Nej. Det var ikke galt der. Godt, lad os sige det der. Så lad os bare prøve at se, om vi kan styre det over i. Sådan her. Drej nu rattet. Jeg ved ikke, hvad det der over det er. Jeg håber lidt, det er en outpost. Hvis nu er en outpost, så vil jeg rigtig gerne lægge til et eller andet sted. Så vi kan se, om der er nogle quests, vi kan få. Fordi uden vi har det der quest, eller voyages, som de hedder, så kan vi altså ikke... Så kan vi sgu ikke rigtig tjene nogen penge. Det er ligesom sådan, vi tjener penge. Vi kan selvfølgelig også komme ud og grave kister op og alt muligt. Det kræver også, at vi finder nogle skattekort. Lige nu, der har vi ingenting. Vi har vores båd, vi har vores gun, og vi har en foldekniv eller et eller andet. Vi har en lille bitte kniv, som vi kan rende rundt og stikke skeletter ned med alt muligt. Det er selvfølgelig også super fint, men det er bare ikke nok. Hvad har vi her? The Crow's Nest Fortress. Det umiddelbart lyder det som en rigtig dårlig idé, det her, Serrano. Det er det måske også. Vi skal ind og se, hvad det der er. Kan vi stoppe her? Stop for helvede. Stop, Serrano. Vi tager lige det her sejl en lille smule op her. Hallo, nu går det stærkt, det her. Upsi. Lad os dreje en gang her. Prøv at se det her, mand. Det ser helt smadret ud, det her. Nu driver vi lige lidt rundt herude. Det ser jo fuldstændig smadret ud, det her. Det er sgu nok ikke en rigtig outpost. Det kan være, at vi lige skal... Jeg vil lige skal smække anker ned her et eller andet sted. Sejl det lidt op. Det sker der ikke noget. Bum. Hvis vi nu lige ligger her, stille og roligt, så kan vi gå ned og tjekke vores kort. Fordi vi har et kort hernede i bunden af skibet. Lige her. Bum. Der kan vi se, hvor vi er henne. Vi er her. Crow's Nest Fortress. Jeg synes, det er en dårlig idé. Det lyder som en rigtig, rigtig dårlig idé. Thieves Heaven. Det lyder som en god idé. Der er ikke noget af det her, der lyder som en god idé. Og det var her, vi startede Ancient Spire Outpost. Vi skal se Morrow's Peak Outpost. Steven's World, Snake Island, Chicken Island, Plunder Valley. The Finest Trading Post. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan komme derhen cirka? Det synes jeg er en rigtig, rigtig god idé. Skal vi gøre det? Det gør vi. Super. Så er vi enige alle sammen. Lad os se, om vi kan få vendt den her. Og nu holder vi rigtig skidt her. Kan I se det? Lige snart vi begynder at sejle. Det går det helt galt. Men hvordan kan vi så se på vores... Har vi et map? Har vi overhovedet et map? Det var ikke her, vi havde et map, vel? Og her, vi havde et map. Vi har ikke noget... Vi har ikke en skid. Vi har ikke noget kort. Holy crap, men jeg skal lige se, hvad vej det er, vi vender. Fordi hvis jeg ikke ved, hvad vej vi vender, så ved jeg ikke, hvad vi skal sejle. Vi skal nok umiddelbart sejle... Hvor fanden er vi henne? Kæft, vi er langt væk, mand. Vi skal til højre. Hvis vi nu lige kommer ud herfra og sejler til højre igennem alle de her forskellige... Det kommer til at tage en krig, det her. Skib med det. Det kan være, at vi finder et eller andet spændende undervejs. Og så tager vi sgu et kig på det. Fordi det kan også være, at vi kan finde noget på de her små øer her. Jeg er ikke helt sikker. Det her, det er sådan set også en outpost. Det kan være, at den ligger tættere på. Vi sætter kurs mod Plunder Outpost. Det tror jeg er meget, meget nemmere. Men vi skal stadigvæk til højre. Kan vi så fjerne den der? Godt. Nice. Vi skal stadigvæk til højre, når vi kommer ud herfra. Det vil sige... Jeg bliver ved med at trykke escape. Det vil sige, at vi skal den vej. Pas på skibet, Serrano. Vi synker. Nå, det gør vi nok ikke. Lad os prøve at se en gang. Vi skal til højre, og vi skal have fanget noget vind. Så hvis vi lige får drejet de her sejl her bare en lille smule. Hvis vi så drejer dem den vej, så tænker jeg, at vi får super meget knald på her. Og hvis vi så stille og roligt bare... Vi skal nok have det her anker op først, måske, tænker jeg. Så lige tager ankeret op her, så driver vi sikkert mod land lige om et øjeblik. Så skal vi godt nok være hurtige om at komme hen og få fat i rattet, for ellers så dør vores skib. Haps. Vi skal dreje den her vej her. Kom nu. Drej. Og så ved jeg godt, at vi skal sætte sejl også. Det gør vi. Der. Bum. Haps. Sådan der. Det er super nemt at gøre det her alene. Det passer ikke. Det er overhovedet ikke på ingen måde nemt at gøre det her alene. Men man kan godt. Sådan her. Stille og roligt. Lad os se, hvor langt der er hen til den ø. Jeg har ingen idé. Vi kan ikke rigtig sætte et waypoint, så vidt jeg ved. Det ville være lidt fedt, hvis man kunne det. Men det giver heller ikke rigtig nogen mening, at vi kan sætte et waypoint. Så skulle vi selvfølgelig have haft et kort i hånden. Men jeg har ikke et kort endnu. Jeg ved, vi kan få et kort et eller andet sted. Men det har vi ikke endnu. Vi skulle igennem de øer der. Skulle vi ikke det? Tror jeg, vi skulle. Prøv at se, hvor fedt det er. Det er lige mig, det her. Jeg elsker sådan noget pirat noget her.
Jeg er helt vild med det. Jeg var sindssygt vild med Assassin's Creed Black Flag. Det har jeg spillet sindssygt lang tid. Og det var jo også et virkelig, virkelig godt spil, synes jeg i hvert fald. Jeg er faktisk generelt vild med Assassin's Creed-spillene. Men det her, det er jo helt vildt. Det er så hyggeligt, det her. Det er hyggeligt at være pirat. Jeg er en hyggelig pirat. Serrano, den hyggelige pirat. Prøv at se, om vi kan komme den vej, det her. Igennem her. Hvad er det der, mand? Det ser sindssygt godt ud. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Er der nogen grund til at gå ind og kigge på de ører her? Jeg ved slet ikke, om vi kan finde noget. Jeg har jo ikke nogen idé om, om der er... der er kister og alt muligt herinde. Hvad er det her? Wow. Hvad har vi her? Cutlass K. Det lyder altså farligt alle steder her. Sådan her. Vi sejler bare stille og roligt den her vej her. Vi har ikke rigtig noget vind i sejlet nu. Jeg ved, om vi kan det. Jeg ved, om vi lige hurtigt kan nå at ændre på retningen af sejlet. Åh, nej, prøv at se her. Nu fik vi mere fart på. Kan I se? Prøv at se op på sejlet. Nu har vi fanget vinden. En lille smule i hvert fald. Nu går det lidt hurtigere. Vi ser, om vi kan ændre på retningen her en lille smule mere. Sådan der. Så kommer der luft i sejlet. Superman. Vi skal bare den her vej her. Stille og roligt her. Jeg tror godt, vi kan sejle pænt stærkt i den her lille båd her, selvom det bare er et badekar med et sejl på. Det er ikke andet. Det er det mindste skib, man kan få overhovedet. Hvad har vi her nu? Hvad har vi her? Thieves Heaven. Så er vi på rette vej i hvert fald. Det skulle vi forbi. Det ved jeg. Så skulle den her trading post gerne komme over på venstre side sted. Et eller andet sted. Da-da. Men selvom det her, det er det mindste skib, så er det sgu da ret cool. Så prøv at se. Nu hænger sejlet bare slap ned. Så sker der ikke en dyt. Prøv at se, om vi kan fange vinden igen et eller andet sted. Så skal vi sgu nok dreje det rigtig langt. Der. Wow. Det er jo så super realistisk, det her. Når vi drejer sejlet. Wow. Så er det faktisk rigtig, rigtig svært at holde båden sådan nogenlunde lige. Men vi kan godt. Vi kan godt. Nu håber jeg ikke, vi kommer alt for langt ud af kurs her. Vi skal vist rundt om den her ø her. Og så kommer den på venstre side. Medmindre jeg er helt spejlblank til at navigere det herude. Og det kunne jeg godt finde på at være. Tænker, det kunne godt være mig. Vi har stadigvæk luft i sejlet. Ikke ret meget, men vi har luft i sejlet. Prøv at se det der, mand. Ej, det ser så godt ud. Jeg vil gerne have været derinde. Ved I hvad? Det gør vi sgu. Gør vi sgu. Lower anchor. Op med sejlet. Op med sejlet, Serrano. Vi ligger til her. Vi ligger til her. Sådan her, mand. Lad os prøve at se. Det er noget med, at vi stadig kan skyde os ud af dem her, er det ikke det? Climb into cannon. Det kan vi godt. Men jeg tror ikke, vi skal skyde os den vej. Det virker umiddelbart forkert. Vi skal nok bare... se om vi ikke bare kan svømme ind. Kan vi godt. Vi tager bare og svømmer ind. Alt hvad vi kan. Vi skal lige op ad noget luft, tænker jeg. Lad os prøve at se, hvad der er herinde. Det er godt nok nat lige nu. Så det er lidt svært at se, hvad der sker. Jeg ved også, at vi lige måske skal passe på hajer og sådan noget. Kan vi ikke bare ligge der og vugge rundt? Nej, det bliver dårligt vejr. Nå. Shit. Skid med det. Vi skal i hvert fald i den grad også lige holde øje med skeletter, og jeg ved ikke hvad. Er der noget her? Ja. Push rowboat. Lad os se her. Der var ikke noget. Vi kan rent faktisk godt finde chest rundt omkring jo. Men det er kun åben chest. Ligesom den, der er på robåden her. Jeg kan høre skeletter. Nej, det er en gris, mand. Og en kylling. Må se. Der er høns. Hvor blev den af? Den er der. Kan vi fange den? Vi kan slå til den. Godt nok hardcore, den der kylling der. Nej. Ups. Nu kommer jeg til at slå en høne ihjel. Det var ikke med vilje. Jo, det var det lidt. Hvad er det her? Ikke noget. Hvor er det fedt, det her, mand. Kan vi vide, om vi kan finde noget... awesome stuff heroppe. Jeg har så meget på fornemmelsen der, at det går helt galt. Og på et eller andet tidspunkt, så kan jeg slet ikke finde vores skib igen. Lad os se, hvad der er heroppe. Åh, det er spooky det her. Og jeg beklager, det er lidt mørkt. Vi kan desværre ikke sætte gamma på. Prøv, lad os se det her, mand. Det er sgu da mega bladet det her. Hvordan kommer vi derned? Hvordan kommer vi derop? Hvordan kommer vi alle steder hen? Vi kan gå den her vej her. Det havde jeg ikke set. Nej, eller hvad? Hvad sker der? Vi skal den her vej her. Prøv at se, hvad der er herovre. Det var fedt, hvis vi kunne finde nogle ordentlige chests. Men det kan vi nok ikke. Open barrel.
Vi tager planks. Og vi tager... Og cannonballs og bananer og planks. Det er nice. Fede, mand. Vi må nok hellere have vores gun klar. Cannonballs, planks. Alle de her planker og kanonkugler og alt muligt, det er altså noget, vi kan bruge ude på vores skib. Og det skal vi i den grad have. Og det er altså ting, vi kan få ved at rende rundt og samle dem sådan nogle steder som det her. Jeg mener også, vi kan købe det, men der er jo ikke rigtig nogen grund til at købe tingene, hvis vi bare kan få dem. Lad os prøve at se, om vi kan komme over her et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvad vi ellers kan finde her. Det bliver lidt spændende at se. Jeg ved bare, at der er langt tilbage til vores skib nu lige pludselig. Sådan er det, når Serrano han er på eventyr. Hvor er det fedt det her, mand. Hvor er det super cool det her. Nice. Se, hvor godt det ser ud det her. Jeg er helt vild med det. Jeg er helt pjattet med det. Hvad siger I derude? Er Sea of Thieves stadigvæk noget, der er noget værd? Jeg er i hvert fald glad for det. Og jeg kunne godt forestille mig, at jeg... Shit. No. At jeg vil lave en serie med det her. Der, skelet. Hvad laver du? Hvor står du der? Au, for helvede. Lad være. Hvor er du henne? Vi dør. Den dør. Er vi enige? Den døde. Chok, jeg fik, mand. Hvorfor har de guns? Hvorfor har skeletter guns? Jeg forstår det ikke. Nå, det var ved at sige, inden vi blev overfaldet af et meget, meget uhøfligt skelet. Så vil jeg bare sige, at jeg kunne godt forestille mig, at jeg gerne ville lave en serie med det her. Men det vil jeg egentlig kun, hvis der er nogen, der gider at se det. Fordi igen, der er ikke noget ved os at lave det her, hvis der ikke er nogen, der gider at se det. Men jeg vil gerne lave en serie med det her. Det kræver bare, at der er en lille smule opbakning fra jer derude. Og den eneste måde, I kan vise mig på, at I bakker op om det her, det er ved at smide den her video et like. Så bliver jeg super, super glad. Og så ved jeg nemlig, at det er noget, I rigtig gerne vil se derude. Jeg ved godt, jeg siger det i hver eneste video. Der sker bare ikke særlig meget derude. Og det er også derfor, der er lidt stille på min kanal. Og det synes jeg er lidt synd, fordi jeg elsker jo at lave YouTube-videoer. Hvad er det her? Tag den patch. Okay, lad os tage den her også. Quest received. Nice, man. Vi har fået en quest. Sådan her. Hvad er det her? Ikke flere planks. Jeg kan ikke bære flere planks. Lad os prøve at se, om vi kan finde noget andet end planks. Jeg vil gerne have nogle bananer egentlig, men hvor er det, vi vælger bananer henne? Der, banan, eat, så får vi nemlig lidt liv. Bananer, det er lige med liv. Sådan her, lad os se, om vi kan få noget gun frem. Vi har fået en quest. Lad os prøve at se, om vi kan læse vores quest. Hvad er det her? Okay. I hereby request to collect 5 crates in the name of Travis from Plunder Outpost. Hvor får vi 5 crates? Hvor får vi de der crates henne? Og kan vi... På nogen måde... Det ved jeg ikke. Jeg har ingen idé om vi kan... Kæft for det larmer der. Jeg har ingen idé om vi automatisk bare har accepteret den her quest nu. Eller hvad det er. Men det må vi jo se. Open crate. Cannonballs. Sådan der. Jeg har bare så meget på fornemmelsen der, det går galt. Jeg ved, at vi skulle have lavet være med det her. Lad os se, hvad der er herovre. Og ned under broen, så har nu. Det er sgu godt klaret. Lad os komme op her. Kom nu op med dig. Hvad er det her? Great. Vi kan ikke have flere cannonballs, kan vi det? Jeg tror ikke, vi kan. Hvad er det her? Empty crate. Hvordan får vi samlet de der crates? Jeg er heller ikke sikker på, at vi overhovedet kan. Men vi vil i hvert fald give det et skud. Hvordan se her, mand? Det er da stadigvæk et pisseflot spil. Lad os prøve at se. Har vi her cannonballs? Vi kan ikke have flere. Jo, vi har 9 cannonballs. Hvad er det så, den bliver ved med at skrive, vi ikke kan have mere af? 10 cannonballs. Er det alt, hvad vi kan have? 10 kanonkugler. Og nogle planker. Og masser af bananer. Det er fedt. Nice. Vi kan også komme herop. Lad os prøve at gå herop og kigge en gang. Vi skal også ud og grave efter skatte, men det kræver sådan set stadigvæk, at vi finder en... at vi får en quest til at komme ud og lede efter skatte, fordi ellers så får vi ikke et kort over, hvor de er henne. Når vi får et kort over, hvor de er henne, så kan vi komme ud og grave efter skatte. Og det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Prøv at se der! Der hænger skeletter og alt muligt her. Hvad kan I? Ikke noget? Jeg kan bare knogle og alt muligt her, fedt nok. Hvad er det henne? Jeg er en lille smule paranoid, når jeg hører de der lyde der, når man går igennem buske og sådan noget. Men det er jo pisse fedt. Det er sådan, det skal være. Okay, ved I hvad? Jeg tænker lidt, at vi prøver at se, om vi kan komme over mod vores badekar igen. Der er sgu en kanon. Der er garanteret ammunition, den her. Hvordan? Der var lige noget der. Use ammo chest. F. Der er jo ikke noget.
Use cannon. Open barrel. Det kan vi ikke. Kan vi climb ind i den her? Climb into cannon. Det kan vi. Hold on. Det kan vi godt. Så kan vi skyde os ud i vandet her. Hej hej. Det er sgu nok den hurtigste måde at komme herud på. Godt så. Lad os svømme op på land igen, fordi det er noget med vores skib, der ligger herude, hvis jeg ikke tager meget fejl. Kom nu. Ligger det ikke ud på den her side af øen? Åh, shit. Nu er vi ude i vandet. Det kunne være fedt, hvis vi lige kunne komme op på det land her. Kunne vi det? Kan vi komme den her vej rundt om øen? Jeg er sikker på, at det her det er helt forkert. Det var nok ikke det her, vi skulle have gjort. Men vi kom da i hvert fald, vi kom i hvert fald væk fra den der. Godt, lad os prøve at se engang, om vi kan... Holy shit, det var en omvej, det her, så var der. Au. Man skal altid lige tjekke, når man hopper ud fra et eller andet, at man ikke hopper ned på nogle sten. Lad os komme den her vej herover. Der ligger et ødelagt skib her. Det var sådan, det godt kunne have gået Serranos skib. Vi kunne sagtens have smadret vores skib mod klipperne på den her måde her. Men ved I hvad? Det jeg tænker lidt, det er, at vi får fat i vores piratskib. Så ser vi, om vi kan komme hen til den outpost, jeg snakkede om sidst. Den, vi egentlig har sat waypoint hen til. Og når vi kommer derhen, så ser vi, om vi kan få fat i et skattekort. Så vi kan komme ud og lave nogle andre quests. Lige nu, der vil jeg gerne op og se, om vi kan få fat i et eller andet. På det her skib her. Hvorfor kan vi ikke det? Det kan vi også, det kan vi også, det kan vi også. Vi skal bare ind et eller andet sted fra. Vi skal bare ind hernede fra, tror jeg. Jeg tror, vi skal den her vej. Jeg ved godt, det her det ikke er vores skib, men det er også lige meget. Kom så. Ja, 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 vi kan godt komme herop. Vi skal se, om der er noget her. Det kan være, vi er heldige, at der er et eller andet. Det kan også være, at det bare er ødelagt helt vildt der. Det er det jo, men... vi kan ikke komme derop. Vi kan ikke komme derop, Serrano. Det var en blindgyde. Ui! Ud i vandet igen. Men ved I hvad? Det er det, der er planen. Og så vil jeg bare sige, det var alt værd noget for Sea of Thieves for den her gang. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med. Og så håber, I gider at join mig på mit næste eventyr, når vi forhåbentlig skal ud og finde en masse awesome skatte. Og det er ikke engang sikkert, at vi er alene næste gang. Og hvis vi er det, så er det ikke engang sikkert, at vi bliver ved med at være alene. Fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at spille det her sammen med nogle andre. Men i hvert fald, tak for den her gang. Og på gensyn i næste video. Vi ses. Hej hej. Hvor fanden er vores båd henne, mand? Jeg har ingen idé om, hvor båden er henne.